Selvom det godt kan se meget lejende og let ud at være på toppen af poplivet, så kræver det faktisk rigtig, rigtig meget at kunne fyre et rigtig fedt liveshow af. I hvert fald for Cindy. Hun træner ikke kun én, men to helt andet. Vi skal nemlig til en dag i Cindys liv. Det er sådan, at jeg har fulgt Cindy en hel dag for at se, hvad det er, hun laver, når hun ikke lige står på scenen eller er i et pladestudie. Og en dag, den kan jo godt være ret lang, så jeg har delt op i sådan to dele. Og her kommer den første del. Rigtig god fornøjelse. Puha, vi er virkelig forpustet her, holdet og mig selv også. Men jeg ved, at Cindy hun træner to gange om dagen, så det kan være, hun kan give os nogle gode råd omkring kondi og sådan noget. Så jeg prøver lige at ringe på jer. Hej Cindy. Hej. Jeg har taget noget brød med. In the kitchen og juice, den gode. Jeg har altså kun skummet. Yeah. Og jeg har sådan total light med. Ja, er det ikke bedst i længden? Jo, men det er sådan lidt kedeligt. Det er sådan noget, når vi bliver sådan 80 år. Så er det, jeg sidder og tænker tilbage til den her dag. Jeg har puttet alt det så godt, det er fløde og alle de vinerbasser, jeg har spist. På den anden side, hvis jeg blev kørt over i morgen, så ville jeg tænke, damn, skulle jeg alligevel lige have spist det der stykke vinerbrød. Det er det. Man ved aldrig, hvad man skal. Ej, jeg tror, man skal leve nu ud, altså. Er det sjovt. Skal du ind til den gale pose her? Ja. Jeg glæder mig helt vildt. De holder. Det er den gale skandale derude og forsider. Ej, de er fede. Er du sikker på, at det ikke vil have den? Skal jeg fortælle dig noget? Jeg elsker TV, Lise. Eller vil du have sådan noget? Jeg vil slet ikke have. Okay, du kan fortælle det grove. Jamen det var da bare hyggeligt. Ja. Du spiser jo ret sundt, gør du ikke? Jo, jeg gør. Altså jeg lever sådan rimelig sundt i dagligdagen, men så i weekenden, så går jeg amok. Så jeg har det lige omvendt, altså for eksempel nu her sådan en hverdag, så putter jeg godt med tandsmør på her. Men så i weekenden, der slapper jeg godt af. Man skal vel også holde sig lidt i form, altså når man er popstjerne og sådan, ikke? Det er jo det, man skal. Også fordi jeg har i min gode gamle dag været overvægtig. Har du det? Ja. Har du aldrig set Give It Up videoen? Baby, give it up. Hvad skal du lave i dag? Jeg skal på træning. Det gør hver dag. Styrketræning, med muskler og trappemaskine. Og så skal jeg til noget at spise med nogle af mine venner. Og skal jeg op og træne igen. To gange om dagen? Træne to gange om dagen, lige for tiden. For at komme i form. Hvor skriver du nummerne ind? Altså, er det nede i studiet, eller? Jeg har sådan en 8-spors derinde, sådan en maskine. Så får jeg nogle tracks fra forskellige producer, og så sidder jeg så og synger og laver melodistemmer og tekster og sådan noget til det. Lige nu skriver jeg selv. Mm. Og så har jeg nogle forskellige producer. Og sådan prøver jeg. Så er du aldrig morgen til, ikke? Og hører musik. Når du hører musik om morgenen? Mm. Dem, jeg hører mest, de ligger sådan derovre. Nå. Men jeg hører... jeg startede dagen med at høre D.A.D. Så du hører D.A.D. om morgenen? Du gør så. Så er jeg for eksempel sådan noget som Daniel. Prøv lige at se coveret. Det er altså også lidt... Altså, en lille smule kikset billede, synes jeg. Ja. Fordi han er en babe. Altså, når man ser ham live, ja, det synes jeg. Ja, det er ikke altså godt stylet. Det er sådan lidt... Jeg synes ikke, det fremhæver ham, som den babe, han er. Man kan jo sådan en karatebuks. Med... Så lige, du havde en drømhus. Ja. Har du hørt den der original? Der er jo sådan en original version af det der sådan... Jeg tror, jeg hørte den her radio. Svenskerne, de har det hele taget med at fyre den godt af derovre, synes jeg. De fyrer godt op under hele. Så jeg sad og så MTV Nordic Top 5 i går. Ja. Det er kun svenske bands, altså. Jeg tror, det er, fordi det er så pisse ærligt også, det de gør, ikke? Det kommer virkelig fra hjertet. For eksempel, jeg optrådte med ham der Dr. Bombay for et par måneder siden, ikke? Ja. Helt crazy. Og han lever fuldstændig den her drøm ud, og sådan, man må ikke snakke med ham, han er helt mystisk og sådan noget. Der er ikke nogen, der ved, hvor han kommer fra og sådan noget. Helt, han har slet ikke nogen baggrund, det er simpelthen så fedt. Og han hoppede rundt og sådan, man kunne mærke, at han nød virkelig det der. Og normalt kan man godt se lidt igennem det og synes, det er sådan lidt beregnende, ikke? Det var meget ærligt at se på. Men han er fra Indien, men så har han... Nej, han er noget, svensk. Ja, så er han svensk, men han snakker jo dansk. Det er da løgn. Det er rigtigt. Jeg har faktisk et klip, hvor han snakker dansk. Prøv lige at se det her. Så folk ved faktisk ikke, at du faktisk taler dansk? Ja. Ja. For min mor, hun bor på Jylland. Hvad bliver du mest
Altså, fordi det er jo sådan ligesom den her klassiker, hvad man bliver mest inspireret af, ikke? Jeg lytter ekstremt meget. Jeg er i sådan en lyttefase, jeg lytter på alt muligt, ikke? Ja. Spice Girls! Så det her, det er en rigtig god CD, altså. Kæft, mand. Lytter jeg til sådan noget her? Rigtig pop, ikke? Men de er gode håndværkere. Det er det, det er. Ja. De er jo afsindelig dygtige. Og så D&D, synes jeg også. Den er rigtig god. Jeg tror, det er enormt vigtigt, at man ikke kun hører én genre, men hører alle mulige forskellige typer musik. Ja. Altså nu, du har boet i Jylland før, ikke? Mhm. Hvornår var det, du kom til København? Det var der var 20, flyttede herover. På et tidspunkt, jeg blev gift, så boede min ægte mand på det tidspunkt herovre. Har du været gift før? Ja, det er lang tid siden. Det var. Okay. Ja. Jeg er ikke med i de der slader. Nej. Jeg ved ikke de der ting der. Nej, men han arbejder og boede herovre, så tænker jeg, så flytter jeg over til ham i stedet for. Der er ikke så meget at lave i Aarhus. Nej. Så flyttede jeg herovre, så fik jeg sådan forskellige ting at lave, så kom jeg med i Cotton Movie. Jeg var, jeg lavede en masse kor, der boede jeg faktisk i Aarhus, der lavede en masse kor forskellige Bamses Venner og TV2 og alt muligt, ja. Ude i noget, der hedder feedbackstudiet. Og så på et tidspunkt, så ringede Carsten Solchak til mig, og så sagde han, at han har set mig med Melodi Grand Prix, som jeg var med i. Han sagde, at jeg ikke har lyst til at komme ned og synge noget kor og sådan noget for at komme ud, og jeg bare sådan, jo, men det var det med Get Serious, det var helt vildt fedt. Og kom jeg ned og sang noget kor, og så svingede vi simpelthen så godt sammen i banen. Så spurgte jeg, om jeg ikke havde lyst til at være sammen med Thea i front. Og så var jeg sådan, altså jeg tøvede ikke engang, så jeg bare, ja, er du sindssyg, altså. Ja. Det er virkelig fedt.